Hej alle sammen og velkommen til endnu et afsnit af Kims Motorsport. Det her det er så det her specielle afsnit, fordi at det er det her, hvor jeg vil bruge lidt tid på og sådan, eller en lille smule tid på at snakke om kvalifikationen til Le Mans, som vi fik afsluttet i går. Og lad os bare sige det sådan, at der er sket nogle temmelig vilde ting. Fordi det er Toyota nummer 7, der har pole position. Det i sig selv er måske ikke så vildt, fordi den har været hurtig hele vejen igennem. Den har haft problemer med bremserne og sådan noget, men ellers har den været hurtig. Det vilde er, at tiden, der blev sat. Altså, vi skal lige... På det her tidspunkt, der lå de og kæmpede om at ligge der 3.18. I de høje 3.18 tider. Det er ligesom det, vi har at gå efter. Ja, det er derfor, jeg er meget målløs, fordi Kobayashi, han smadrede simpelthen den tid helt vanvittigt meget. Han rev simpelthen, i forhold til de der 1.18 tider, der rev han 3 sekunder af. Sådan der. Så pole position tiden på årets Le Mans, det er helt vanvittigt. Det er 3 minutter og 14 sekunder. Og 191. Så det er edderspark med en hurtig tid. Det er fuldstændig vanvittigt, jeg er fuldstændig målløs efter det. Jeg skrev op på Twitter, er den her tid rigtig, fordi det virkede fuldstændig voldsomt. Men det er den åbenbart, så Toyota nummer 7 starter på pole position. Det gør den foran Toyota nummer 8, der satte en 3.17 tid. Ikke så hurtigt i forhold til den anden, men stadig flot. Og så derefter så kommer de to Porsche, inden vi har Toyota nummer 9 på femtepladsen, og så har vi ligesom fået alle, hvad hedder de, LMP1 bilerne klaret. Og nu vil jeg så lige gå igennem de andre klasser, men jeg skal lige sige, at jeg sidder nede i stuen i dag. Det betyder, at Damiano, han har rimelig nemt ved at gå ind foran her, hvis det skulle være. Men nu får vi lige se, om han gør det. Men i hvert fald, nu går jeg lige over på mit net her, og så kigger vi lige på tiderne. Det ser sådan ud lige pt, at eller det er sådan, at i LMP2 klassen, der har vi G-Drive bilen med nummer 26 på førstepladsen. Det er den foran Manner nummer 25, og Jota-raceren, den forklædte Jota-racer under navnet Jackie Chan DC Racing, der sluttede med nummer 38, der sluttede som nummer 3. Med hensyn til klassens danske deltagere, så har vi jo David Heinemeier Hansen. Han starter som nummer 5 i sammen med resten af Rebellion-teamet i bil nummer 13, mens at Rebellion nummer 31, den stærkt besatte med Bruno Senna og Nicolas Prost blandt andet, de starter som nummer 4. Så springer vi videre til GT Pro-klassen. Der er det Aston Martin nummer 97 med blandt andet Darren Turner, der skal starte på pole position. Det skal den foran Ferrari nummer 51, og så kommer den danske Aston Martin med nummer 95 på tredjepladsen. Med hensyn til de andre danske deltagere, så i den klasse, så skal Jan Magnussen hans Corvette med Anthony Garcia og så den her Taylor-bror, de skal starte som nummer nummer 6, mens at Michael Christensen og resten af folkene i Porsche nummer 92, de skal starte som nummer 7. Så springer vi ned til GTA M-klassen, og der har det hele tiden set ud som om, at det skulle være den her bil med Paul Dallalana. Altså den her Aston med Paul Dallalana, Mathias Lauda og Pedro Lamy, der skulle starte på pole position. Men det bliver det simpelthen ikke, for det bliver Labra Competition, når deres art car, der skal starte på pole position. Foran den berygtede, berømte Aston Martin, der med nummer 98, med de her gutter, jeg lige har nævnt. Og så tredjepladsen, den går til Scuderia Corsa, nummer 62, hvilket jo så er Christina Nielsens teamkammerat. Men Christina Nielsen, hun har ikke rigtig hendes medkører i bil nummer 65, de har ikke haft særlig meget held med sig. Så de skal simpelthen starte som nummer sidst, når løbet går i gang her på lørdag. Så det er yderst uheldigt, men det er så sådan, som
sådan som det er. Nu er det så fredag, hvilket betyder, at i dag skal der ikke noget på banen. I morgen der er der så warm-up i morgen tidlig, og så er der nogle opvarmningsløb og sådan noget, som man, jeg ved, man kan se i tv. Og ellers, jamen, så er der ikke andet at gøre end, end at vente på løbet, der skal gå i gang klokken 15.00 dansk tid på i morgen. Så det var så også det, jeg havde at sige i den her, og så må I have et frygtelig godt Le Mans. Jeg håber, I kommer til at nyde det og få set den. En pokkers masse gode racerløb, og ja, så skal det ikke være nogen hemmelighed, at jeg er Toyota-fan, og det er ikke blevet den, og mine følelser for Toyota er ikke blevet mindre siden uheldet sidste år, så jeg håber, filmen går nok, de hiver den hjem, og hvis ikke, jamen, så hellere udgå tidligt i løbet, fordi den bil, den skal bare skrues fuldstændig op, hvilket på et præcis tiden, så også godt kunne tyde på, at den egentlig er, men det her med at få bilen, eller en bil, der går i stykker med 5 minutter igen for en førsteplads, det skal bare ikke ske igen, så hellere skru helt op for dem, og så lad dem brænde sammen, når det nu skal være, for den sejr, den skal hjem, og sådan er det bare. Men ja, det er min holdning, I har sikkert en anden, og den er I selvfølgelig velkommen til at dele ned i kommentarfeltet, hvis I skulle have lyst til det. Men ja, god weekend, og vi høres ved på mandag.